Freak Show on The Voice. Ja, det er Jonna. Jeg har taget jeres havenisse. Hvis I vil have den igen, så kan vi godt forhandle om det. Hvad vil det sige? Det vil sige, at jeg har taget jeres havenisse. Den er kidnappet. Og hvis I vil have den igen, så skal der 10.000 kroner på bordet. Så jeg synes, du skulle se at komme herud med de 10.000 kroner. Alright, men jeg har ikke nogen havenis. Så må jeg have fået forkert nummer. Ja, det må du have fået. Undskyld forstyrrelsen. Ja, det går jeg ikke spore om, ven. Hej. Hej. Ja. Er det dig igen? Savner du noget? Nej. Jeg tror, nissefar savner dig. Hvad vil det sige? Det vil sige, at jeg har nissefar her under armen. Og hvis du bare gør, som jeg siger, er der ingen, der kommer til skade. Ved du hvad? Jeg kender ikke noget til nogen nissefar. Jeg tror jo nok, at vi er interesseret i at beholde alle sine små nissefingre. Ikke også? Jeg ved ikke, hvad du snakker om. Så synes jeg nok, du skulle se at få fingeren ud og komme ud og hente nissefar her. Og ellers så kan jeg jo ikke svare for, hvad der sker med ham. Ved du hvad? Jeg har ikke noget med nogen nisser at gøre. Du tager ikke fusen på mig. Jeg har hugget en nisse ned fra dig. Jeg har sgu ikke nogen nisser. Jeg klipper en finger af ham. En i minuttet. Og så må vi jo se, hvor meget der bliver tilbage af ham. Det kan jo være, at jeg også begynder at komme nissehund ned i syrebad. Ikke? Hallo? Ja. Vi må jo kunne snakke om det. Jeg har ikke nogen havenisser og heller aldrig haft. Hele forhaven er sgu da fyldt med dem. Nej. Der er sgu da både nisselandskab og julekryber. Sgu da ikke, hvor jeg bor. Hele haven er fyldt med havenisser. Dukkelandskaber, julekryber, jeg ved sgu ikke hvad. Gud dig. Og huset er fyldt med julelys. Men jeg har taget en havenisse. Ham med det lyserøde skørt på. Jeg har ikke nogen havenisser. Ham med hugtænderne. Behold dog lortet. Jeg ved da ikke, hvad det er for noget, du snakker om. Jeg skal have 10.000 kroner. Det her gør mere ondt på mig, må du kunne forstå, end på din nissefar. Jeg har ikke nogen nissefar. Nissefar, din ejer vil åbenbart ikke have dig igen. De er ligeglade med dig. En lille nisse rejste med ekstra post fra land til land. Du er ikke rigtig klog. Jeg lægger på nu. Kan vi slå halv skade? Jeg er skide ligeglad med dig og dine nisser. 5.000 kroner. Du skal ikke ringe mere hertil. Ringer jeg sgu til politiet. Hvad spiser du? Guldrør. Jeg kan da se det i julekonfekt. Du sidder og spiser marcipan. Hallo? Jeg vil ikke snakke med dig mere. Jeg lægger stikket ud. Har du ingen havenisser? Nej, Jamen hvorfor har du ikke sagt det med det samme? det har jeg også. Så kunne vi jo lige så godt lade være med at ringe til dig. Hallo? The Freak Show on The Voice.